Jeg vil rigtig gerne gøre mit arbejde rigtig godt. At jeg kan være med til at præge et andet menneske og fremme deres sundhed, det synes jeg bare er super godt. Der er super mange muligheder som tandplejer. Du kan arbejde i kommunal, hvor du kan arbejde med børn, og du kan komme ud i omsorgstandpleje. Men du kan også arbejde i en privat praksis, hvor det primært kun er voksne patienter, man har. Så der er virkelig mange veje, man kan gå. Vi har rigtig gode arbejdsmuligheder i udlandet. Der er stor efterspørgsel, og igennem vores uddannelsesforløb har vi også mulighed for at have nogle praktikophold i udlandet, så man ligesom på en eller anden måde kan få en forsmag på, hvordan det er. Personligt vil jeg rigtig gerne arbejde med børn og unge. Der er nogle helt andre udfordringer i forhold til de pædagogiske færdigheder, vi har. Jeg synes, det er spændende der med, at man kan give dem her gode og trygge oplevelser, at man ligesom kan se, at de går herfra og synes, det har været mega fedt. Det giver mig bare sådan et eller andet kick, der gør, at jeg synes, det er for fedt.